Velkommen til endnu et spændende spil, War of Roses. Vi har spillet det før, vi skal være footman i dag, fordi vi skal gå helt amok. Sidste episode, der lavede vi også det her spil, og der gik det faktisk sådan lidt blandet. Altså, vi døde meget i starten, og lidt i slutningen også faktisk. Vi døde faktisk hele tiden. Men ligesom om, at vi fik nogle kills med hjem også. Og det er jo det vigtigste. At nakke de andre mennesker. Det er faktisk meget sjovt spil. Det er en ny genre, der sådan er kommet ud, hvor man ligesom... altså jeg ved, jeg har ikke set det første middelalderspil, hvor ligesom FPS-agtigt, man ser det sådan tredje person-agtigt, men det er sgu nice, altså det er det. To hold mod hinanden i det her tilfælde, hvor det bare gælder om at smække hinanden i smadder med våben, og man har skjold også, og vi spawner lige om 6 sekunder. Hi Rome, Mr. Shield Man. Hvor er enemyen? Hvor er den anden? Åh, er det rigtigt derude? Prøv lige at sprinte lidt. Yes, Benjamin. Det er en rigtig lortebane det her, fordi derovre løber fjenden. Og de er alle sammen buer. Og det er sådan en rigtig buebane det her, fordi man bliver bare plukket på lang afstand af armbryst og sådan noget. Så er det godt at have et skjold. Se, de står dernede, alle bueskytterne. Så er der allerede slag i gang derude til venstre. Ja, de står der og lurer. Kan I se det? Åh, der bliver jeg ramt. Time to die, bitch. Åh ja, mit skjold, det parerede lige en pil, så er det. Der var jeg kun væk herfra, mand. Oh, kan de heal? Oh, what? What a warrior, he pressed Eva. Au. Døde jeg lidt der. Ligger under vandet og bobler. Det er ikke så fedt. Footman, jeg vil gerne spawn på... Skal vi join det her team? Spawn. Og så starter her alligevel. Det var dernede. Brug lige sprint, det går lidt stærkere med at komme derud af. Har jeg fået nogen kill til nu? GXP Gaming, 0 kills. Det er ikke så skide godt. Ja, så må vi skifte til bue, og så prøve at se om vi kan lave nogle større skader med sådan en bue der, fordi det er sgu nogle gange lidt nemmere at skyde lidt på noget afstand, så bare stå hele banen sten, når du bliver ramt. Ej, der er en derude. En klam buskyt, der er også en buskyt der, der er to buskytter. Åh, der bliver ramt. Må lige heal lidt, inden jeg går videre, tror jeg. Hvorfor løber I jeres vej? What? Hvad sker der? Hvad sker der? LOL! Jeg røg ud af spillet. Nå, men det er jo så menuen, kan jeg så sige. Server browser. Så find en ny bane så. Hvad med den her 31-32 team deathmatch? Så tag den, hvis ikke den bliver fuld. Nej, jeg er nu tæt på. Prøv igen. Kom så. Yes, so yes. Åh, det er den bane igen. Nå, men det går nok. Vi skal jo være lidt fleksible her i GXP Gaming virksomheden, så let's do this shit. Auto join. Spawn om 4 sekunder. Så er der mayhem. Kom her. Øj, der er mange fjender her, mand. Der er en dernede, han skal bare have den hårdt nu. Hvor fanden røg han ned i jorden? I'm gonna kill you, bitch. Så er Danne der. Åh, jeg bliver skudt derfra. Tror lige, jeg
gøre mig selv lidt i stand, inden jeg hopper videre i krigen. Fordi det er meget vigtigt. Det tager lidt tid, men... Bitter mercy, jeg har lige slået dig ihjel. Ej, nu må det simpelthen. Der er også folk på heste afsted, det er meget sjovt. Jeg har et skjold. Åh! Åh, no, no, no. Åh, oh, der bliver sablet ned lige i ryggen der, mand. Ej. Nej, nej. Jo. Oh. Jeg er stadig liv. Yes, de nåede ikke at få mig. Jeg overgiver mig med min besynderlige udseende kniv. Okay, let's do this, mand. Der er nogen, der skal hæve nu. Det er helt sikkert. Jeg er kraftedeme gal. Åh, oh, undskyld, mate. Die, fool. Det giver ekstra point at aflive dem. Også selvom det ikke er ens eget kill og sådan noget. Nej, det fik jeg sgu ikke engang point for det her. Ej! Åh, oh, fuck, han er god ham der, mand. Au! I beg for mercy. Åh, jeg blev også skudt af en pil, og derfor er jeg døde så hurtigt. Prøv at se, en pil lige i maven. Den stikker ud lige herover. Lol. Kræftet ikke skyde med en pil også. Det er eddermame snyd, det er. Det er der kræftet med. Der er også nogen, der har guns. Hold den ikke så meget længere, din hest, var? Din lille faggot. Kom her, mand. Jeg har bare jagtet rundt, mand. Jeg har mit skjold, jeg har mit skjold. Jeg afliver dig bare så. Dø. Ej, blev jeg ramt lige i baghovedet, da jeg stod og aflevede ham. Og nu er det min tur. For helvede, jeg vil ikke dø så meget. Okay, det er det. Nu skifter vi alt. Nej, det var ikke den, jeg ville være. Nå. Årh, oh, 97 til skade. Årh, oh, der er pil i hovedet. Tror du, du er død nu, eller hvad, mand? Du har fået fucking pil i fjæs, og så er du lige blevet stukket 3 gange i ansigtet også. Der er man eddermame bare død, man er. Ej, hvor sindssygt, mand. Tror lige, jeg healer lidt. Så vi klar igen. Så kan vi jo gå og nakke nogle flere hoes. Nogle flere... Nogle flere, hvad fanden man kalder dem i vore dage, ydmyge disciple, nogle flere gårdmænd og gårdejere, dumme sviner, skaldede psykopater. Ah, du gør fandme nas med den der, du gør. Man kan også tage sit visir på, ved ikke, at jeg tager det på af, så man er mere beskyttet. Tag et fuld strike. Ej, satan, så gider jeg ikke have besir på mere. Nej, jeg har besir på, du kan ikke gøre det. Næh. Au. Nu vil jeg altså være, jeg gider ikke. Nu vil jeg fandme være, jeg skal være buskudt nu. Jeg skal own dem på afstand, kan jeg mærke. Så jeg ikke behøver at gå lige op i den fight der, fordi det overlever jeg ikke, altså. Det dør jeg for hårdt.
Nå, for helvede. 32 skade. Kom her. Jeg giver dig en pil lige i dit grimme ansigt. Skade lige i ryggen, mand. Den har dame ikke været rar. Den sidder også bare stadig i ryggen på om den pil der. I don't give a bro. Jeg løber stadig rundt med min pil lige i nakken. Kæmper ligesom ham for at ringe, sagde jeg. Don't give a bro. About the pil. Oh yes. Eller var det en ven, jeg ramte der? Det ved jeg sgu ikke. We have the initiative. Hvor meget liv har ham der spatter, han er nok ikke til at ramme. Og jeg stopper, jeg er død for helvede. Ja, yeah, whatever, man. Whatever, man. Jeg er glad. Noget, jeg kan få mig. Ej, heal, Master Yuk. Og Gryk. Ej. Your team was defeated by the Lanchesters. Godeste gud. Jeg fik dræbt, to eller en eller sådan noget. Hvor er jeg henne? Der. To kills. Ej, det er godt. Death 5. Longest kill strike 1. Surprise. Dinka dinka ding. War of the Roses in my face. Vi er en skærm. Badunka ding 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 ding. Jeg skal så meget være longbow, men den her bane her igen. Hvis jeg kan høre en summe baggrund, så bare min computer. Den er lidt varm, når der sidder to grafikkort i. Så bare kører på fuld smadret ind i sådan et. Det er jo ikke så, altså der er jo ikke så meget plads i det kabinet, fordi det er jo sådan et cube case, men det er jo stadig forholdsvis stort. Men det gør lige, at grafikkortene lige må knokle lidt mere, når der bliver loaded virkelig hårdt på dem. Hvor er mit hold, Lenne? Har I ikke assisteret jeres computer? Der var en der. Der var det jo. Hvad så, benches, mand? Lad os komme ud og knocke æder spawn ind. Nu! Hvordan er det, der de råber på? Det er Y, det er ikke den. Nej, det er U. KL, S. Der er ikke noget ved cirka til på. Ah, det er den her bane. Nu starter vi bare fra den anden side af. Så forstår jeg bedre, hvorfor jeg synes, den så så bekendt ud. Det var fedt at kunne skyde ind herfra. Altså bare plukke ned den anden ende af banen, og så lige få et headshot eller et eller andet. Åh, du der kommer lige tæt på, hva'? De røg på hesten, mand. Kom så, ædle soldater. Lad os snipe et svin i fjæset. Lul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 
Åh ja, owned man, og så et headshot. Så er han med også bare dræbt, altså. Fuck you. Kraften ikke prøve at komme ridende her og slå mig ihjel. For jeg bliver kraften en pist. Åh, shit. Jeg synes, der er lidt server lag her. Jeg skadede den 97. Lad være med at slå mig, dit svin. Åh, lige ryggen. Åh, det døde han af. Jeg har lige nakken, mand. Så kan han satme lære det, de der hestesvin der. Hvad må jeg gøre nu? Jeg står på den anden side af en sten. Det var den forkerte hest. Sorry. Ja, det var snart tør for pil, kan jeg se. Åh, jeg er 52. Åh, dø for helvede, mand. Så er han bare færdig. Shit.
53 lige i røven på hesten. Sidste pil, den skal tælle. Den skal vi altså ramme et eller andet med. Så... Åh, baby, nu sidder de her. Nu sidder de her. Åh, wounded, come on, inden jeg bliver skudt i hovedet. Jeg har stadig en pil tilbage, lol, havde jeg lige brugt den. Ja, jeg fik ham square! Yes, man! Så er der krig, jeg har en dagger. Kommer fem og nakker der nu, kommer hakker der, stikker der, sakker der, bakker der, vækker der, knipper der. Nej, ikke telefon nu. Hvad helvede, jeg sidder lige og optager, jeg sidder lige og optager! Nej, ikke telefon. Ikke telefon, du må lige vente lidt. Så skal lige klare den her. For heaven. Longbow, man. Spawn. Jeg vender tilbage. Lige om lidt. Og så tilbage igen. Det var lige min kæreste, der lige skulle sige et eller andet meget vigtigt, åbenbart. Hun skulle hentes et eller andet sted og sådan noget, så. Nå, så er vi i gang igen. Det her, det bliver noget pisse at skulle klippe sammen, fordi så er der sådan... En 16-minutters video, og så en 4-minutters video ved siden af, som man skal klippe sammen til en, det bliver noget værre gøjl, altså. Nej, det bliver ustyrligt at holde og styr. Det bliver ustyrligt at holde styr på. Så er det sagt. Hvad laver den faget der? Nu skal I huske, jeg er hestedræberen, jeg er hestepsykonarkeren. Han er ikke en hest, han er ikke nem at nakke. Ej, hvad er man gået ind foran? Jeg er lidt nervøs for, at jeg rammer min egne mænd lige nu. Hvad fuck? Jeg ramte ham sgu da lige i fjæset. Åh, han fik lige 60 skade ham der. Han fik 25. Nej, det var min egen mand, der fik 4 der. Nej! Åh, shit! Der blev jeg eddermame skudt lige i face og en crossbow på så lang afstand, det jo. Sygt i hovedet, altså. Au, jeg blev kraftigt med ramt dernede fra. Shit, skal lige hele gang, mand. Jeg har nogle rimelig pro skytter nede, men jeg tror også, det er lidt nemmere med armbryst at ramme. På så lang afstand der. Der er en hest derude, ja. Hestedræberen er på vej. Der er action. Action packed. Mangler noget musik til at gå helt amok. Men nu gider jeg ikke klippe det ind, altså. Det har jeg ikke tid til. Ej, kom her for helvede. Jeg skal lige... Ramte hans armor. I'm gonna hit you in your face. Ja, 48 lige røvende hesten. Åh, 62 lige røvende det lort dyr. Åh, du skal ikke komme til på mig. Martin! Røg lige mellem de to satterne. Kom nu her, kom nu her. Åh, ham igen, det svin. Han havde mig også en syg armbrust, tror jeg, ham der. Eller join dem her, jeg kan så ikke spawn på dem. Spawn. Nej, det kunne jeg åbenbart ikke. Nå, nå. Benjamin. Der er det, kunne man ikke. Så en gang, vi skal ud og lave noget. Vi skal lave noget histeravage. Det kan jeg mærke, jeg kan mærke det. Åh, oh, ja, du er fandme noget næst, mand, dit svin. Man fik også 30 skade lige før, lige i sin sæk, og nu bliver han aflivet derude under vandet endda. Det er ekstra bad. Det er det fandme. Hvordan er det, jeg råber det der? Jeg vil også gerne kunne råbe. Jeg glemmer, at jeg sigter forkert, kan jeg se. Det er ikke så godt. Åh, der er tæt på. Åh, 40 skade.
Åh, hestekilleren. Han tog lige dit våben, hva'? Åh, der tog han da lige sækken, mand. Ja, så det er aflivningstime. Dø med dig, mand. Under vandet der. Mens jeg har en pil i hånden, mand. Fordi jeg er super bad. Oh! Du er fucking død, du har lige fået 2 skud i hovedet. Jeg vil nyde det her, jeg vil. Ha! Dø, 2 pile fjæset. Og nu er det fucking svært lige patterne også, man. For alle er, så kan du lære det. Jeg er død. Jeg fik også 2 pile lige i sækken. Nej, jeg fik 2 pile lige i leveren, ser du som om. Oh, jeg lever sgu nu. Those arrows cannot keep me down. Because I'm the most sick motherfucker you have ever enjoyed in your life. Hest action. Ja, for helvede, farvel med dig, mand. Pil. Fik en bold, eller hvad? Fik jeg en bold i... Ikke se, hvor jeg blev ramt henne. Det er ikke se, det er død. Mercy. Mercy, I got an arrow in my hand. Don't kill me. Ej. Okay, det er det meget dårligt. Åh, jeg er 46 lige face. Godt ser han. Det var derfor han vendte om, fordi han var lidt... Han var sgu lidt bange. Jeg skal lige heal mig selv en gang. Øj, jeg er over i healeklubben her, mand. For helvede, det gør nat. Godt se, jeg kunne det, mand. Jeg fik en pil lige i face. Jeg ramte ud af ham der. Fuck, mand. Jeg har en pil siden lige siden. Ramte han skjold. Se, jeg har... Pil sidder lige siden. Jeg er 37, mand. Jeg er 47. Du har ikke en skid liv nu. Det er jeg heller ikke snart. Jeg tror lige, jeg healer lidt. For helvede, mand. De kalder mig heste Slayer John ude i byen. Åh, der er hest. I will take my sword. Lad min dagger. Kom her, hest, din satan. Jeg kræfter mig vise de heste der, hvem der er bad her. Shit, man. Hvor blev skudt hen? You were instant killed by Cross. Det er syg pot, man. Han er fuldstændig... Wow. Jeg ved, hvem starter der lige i krigen her, jeg er da godt nok love for. Hvor sindssygt, mand. The enemy has the initiative. Au. Hvad med ikke aflive mine kammerater? Har vi hest? Nej! For helvede! Jeg kan ikke være hestekiller, når jeg får dem lige i ansigtet. Han fik den. Ej, han drejede udenom. Dø, dit slukkende svin! Kom her. Nej, hvor gik det godt, mand. For helvede fik nogle kills hjem i dag, mand. Gexy Boing, Vabihar, Hesteslayer, APS.com, mand. Det er helt sikkert, mand. Hvor fanden er jeg henne egentlig? Hvor bliver jeg af der? 4 kills, det er jo ikke skidt, mand. For helvede. Nå, ses i næste episode. Hej.